Rigtig hjertelig velkommen til TVM. Det her, det er Lolland Falsters lokal TV. Og vi lægger ud med TVM-nyt, hvor vi skal rundt i julelandskabet på Lolland Falster. Vi starter i Nakskov, hvor juletræet blev tændt i fredags. Samtidig blev den nye skøjtebane indviet, som lokale borgere har samlet penge ind til. Og julebyen, som også ligger tæt ved torvet, blev også åbnet. Derefter skal vi til Rødby, hvor man også startede på julerierne i fredags. Der var optog gennem byen med julemanden på traktor, Sakskøbing Tamburkorps og taler. Og derefter blev juletræet på torvet tændt. Og så har der været det store årlige julemarked på Engelstofte Gods. Vi var med og fangede stemningen, og vi viser en lille reportage i dag. Og efter TVM-nyhederne blænder vi op for julestudiet. I dag vores første gæst, som er Hanna Karina Mikkelsen fra teatret Masken i Nykøbing. Det var lige da Nycirkus gik hen og blev en anerkendt scenekunstform. Hun er en kulturel og teaterpersonlighed, som kan fortælle mange spændende historier. Hun har været med til at lave forskellige aktiviteter i forbindelse med Nykøbing Festuge. Hun har sat en masse teaterforestillinger op, og det får vi også nogle små smagsprøver på. Rigtig god fornøjelse med TVM. Her er TVM-nyt fra Lolland Falster med de lokale nyheder. Og vi starter op i Nakskov, hvor man igennem de senere uger har haft travlt med at stille julebyen op. Det er snart blevet en tradition i Nakskov, at man har juleby i Theisenskov. Tidligere lå den på Axel Torv, men der var pladsen blevet for kneben, så man rykkede for nogle år siden til Theisenskov, hvor julebyen altså ligger og åbnede i fredags. Her er vi med, da man er ved at lægge sidste hånd på de forskellige boder, inden der skulle åbnes om aftenen, samtidig med at juletræet på torvet skulle tændes. Og så springer vi videre frem, stadigvæk i Nakskov, til om aftenen sidste fredag, hvor man tændte juletræet på torvet. Her er det lige før, det går løs. Samtidig med, at juletræet blev tændt, åbnede man også for byens nye skøjtebane. Det har været et stort tilløb for at få skøjtebanen, da der ikke var penge i hverken kommunekasse eller nok penge blandt byens butikker, så der blev lavet en privat indsamling, som lige præcis rakte til at få en skøjtebane til byen. Den er nu åben i Nakskov på Axel Torv frem til jul. Thank you.
Og samtidig åbnede også julebyen i Theisensgård, hvor masser af mennesker valfartede aftenen igennem. Der er åbent hver weekend frem til juleaften, hvor man altså kan besøge de mange små hyggelige boder. Og dermed kom julen til Nakskov og til julebyen, som holder åbent hver weekend. Vi håber på, at der kommer rigtig mange, så det kan blive et rigtig flot juleoptog. Og fra Nakskov springer vi så videre til Rødby, hvor der også i fredags den 1. december var masser af julerier. Der skulle man tænde byens juletræ, men inden da skulle der være optog gennem byen, julemanden siddende i en kane, trukket af en traktor. Det var Sakskøbing Tambokorps, der stod for musikalsk underholdning. Vi skal se, om vi kan få tændt juletræet her endnu en gang, som det er tradition for. Det er dejligt at se det fine juletræ, som er blevet pyntet med julehjerter, som er lavet af en masse børn i byen her. Er alle børnene klar? Ja. Så tæller vi ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Vi alle ønsker hinanden en glædelig jul, og ikke mindst her fra byen og fra langt, der bliver til en glæd af kakao og med salæbeskiver, så alle er velkommen. Thank you.
så var julen også startet op i Rødby, hvor flere hundrede mennesker var mødt op for at være med til at fejre det. Og nu springer vi videre til Engelstofte Gods, hvor der i weekenden var stort julemarked. Weekenden igennem var der mange aktiviteter på Engelstofte, og her er det seniororkestret, vi hører spille. Onsdag kl. 22 viser vi en længere reportage fra julemarkedet på Engelstofte Gods. Og dermed er TVM-nyhederne slut for i dag. Nu skal vi stille om til vores julestudie. Jeg holder jul med min familie, med min søster og hendes børn og min mor, som efterhånden er blevet en meget ældre dame. Vi har en rigtig hyggelig jul, og vi lige juleøer alle sammen, så det er jo dejligt. Er det så med traditionel julemad? Ja, det er det. Jeg er dansker, jeg vil være dansker, jeg er ikke noget med jer at gøre. Så... Hvordan skal du fejre jul i år? Vi har min svigermor tilbage, og det bliver omkring hende på en. Jamen, jeg skal holde jul hjemme hos mig selv, sammen med min kone og mine fire børn. Hvordan bliver din jul i år? Det bliver ved børnene. Vi har fire børn, og så vores nummer tre. Ja, den søde juletid, den nærmer sig. Det går fantastisk stærkt. Og vi har jo de sidste par år haft den tradition, at vi har i december måned haft julegæster. Og det gør vi også i år. Og i dag, der skal vi have besøg af vores første gæst, og det er Hanna Karina Mikkelsen, som er leder af Egnsteatret Masken. Velkommen til, Hanna. Tak. Vi har glædet os til, at du skulle komme over, for vi bor jo sådan næsten dør om dør, og alligevel så passer vi hver vores lille forretning det meste af tiden, ikke? Jo. Men vi er glade for, at du vil komme over og fortælle lidt om dig selv og om teateret, og så folk, vores seere, kan finde ud af, hvad er vi egentlig for nogle størrelser. Mm. Men nu er det jer, det handler om i dag. Mm. Ja, Hanna, hvor er du født henne? Jeg er fra Eskilstrup. Du er helt lokal. Jeg er helt lokal. Og så har jeg været væk i 8 år og flyttet tilbage for, det er vist nok 20 år siden nu. Så jeg er en tilbageflytter. Du er en af de gode, ja. Der ja. Går ud og snuser til verden og kommer tilbage ja. Igen. Jeg havde ellers svoret, at da jeg flyttede herfra, der skulle jeg aldrig tilbage til Lolland Falster, for jeg synes, det var så småt det hele. Der, når man er ung, og man skal ud og bulre, og man kunne ikke gøre noget som helst, uden at alle vidste alt. Så væk med mig. Men så blev jeg forelsket, og så måtte kærligheden vinde, og så flyttede jeg tilbage, og ham er jeg stadig forelsket i. Det er jo dejligt. Ja. Og din mand er så også her fra Lolland Falster, eller? Ja, ja, det er han. Og han er også en tilbageflytter. Ja. Hvad, du tog vel også til København for at uddanne dig? Ja, det gjorde jeg. Jeg tog til København, fordi jeg ville væk fra det her. Ja. Og vi var alle fra gymnasiet, der skulle til København der. Og jeg vidste ikke rigtig helt, hvad jeg ville. Men så kom jeg på lærerseminaret. Og det var faktisk ikke lige det, jeg ville. Så der gik jeg kun på papiret 7 måneder. Og så mødte jeg nogle unge mennesker, og så lavede vi noget gøjl ude på Christiania. Var vi med i deres børneteater og skulle lave noget Ilfakir-show. Og så stille og roligt fik jeg sådan bevæget mig ind på teaterverdenen. Og så blev jeg ung i arbejde på Avenue-teateret. Okay. Værkstedsassistent. Det var det sidste år, Malene Schwartz, hun havde det. Og så rykkede Dr. Dante ind. Og så blev jeg ansat, hvor jeg har solgt billetter, og jeg har været regissør, og jeg har hjulpet til med at sætte lys og lyd og syge kostymer. Så jeg fik simpelthen sådan snuset til alle afdelingerne inden for et teater. Så
der var jeg i 6 år, og det var jeg sådan altså halvtids, så jeg kunne lave teater ved siden af. Nej, det gjorde du stadigvæk. Jamen, ja. Så det gjorde jeg faktisk, for så ville jeg jo ind på de her teaterskoler, og søgte, og jeg kom til, jeg var 2 gange til tredje prøver, og det er den sidste prøve, inden man kommer ind, men blev skippet der. Og det var vi heldigvis mange, som blev skippet. De lukker jo kun 8 ind hvert år på de tre teaterskoler. Så vi fandt sammen os, der blev skrottet. Og kendte vi jo dem, der var kommet ind på teaterskolerne, og de fortalte os, hvem der var de dygtige og gode lærere. Og dem hyrede vi så og lavede en egen forening og et teater, der hedder Teatergrob. Nå. Det eksisterer stadig i dag. Ja, det gør det. Hører til på Nørrebrogade. Og så startede vi op med at få undervisning i 3-4 år, og så begyndte vi at spille teater. Så det var sådan en autodidakt teater-skuespilleruddannelse, jeg har taget mig der. Hvor... Jo, men du kom helt spektret rundt. Det er jo ikke alle skuespillerelever, der kommer ud og syr kostymer og være med til at sætte lys. Og alt det regi måske, men ikke alt det der praktiske, der også hører med bagved. Så på den måde har du da fået en meget grundig uddannelse. Altså, jeg synes, jeg har været rigtig privilegeret. Det var nogle skønne mennesker, jeg arbejdede sammen med, og de gav mig ansvar, og det vokser man med, ikke? Og, jamen, jeg ved, hvad man laver på et teater. Ja. Det er grundigt. Det er ikke kun det at stå på en scene. Og... Nej, nej. Ja. Og i og med, at det var professionelle lærer, så har der jo også været substans i det. Så... Og det var det. Ja. Det var det. Ja. Altså, og det er skægt at se sådan... De mennesker, som jeg var sammen med på det dengang der i de år, altså de laver alle sammen noget inden for teater eller film. En af dem har for eksempel lige været medforfatter på den der Herrens Veje, nå, der lige har været hver søndag, Carina Dam. Ja. Og, så de laver alle sammen sådan et eller andet inden for teaterverdenen. Der er en, der er blevet skuespiller, en anden, der er blevet teaterdirektør, men så er det sådan nogle nicher, så skriver de eller... Ja. Har I så stadigvæk kontakt alle sammen? Ja, det har vi faktisk. Ja. Det er jo herligt. Ja, det er skønt. Og du følger vel teatergruppen nu? Jamen, det gør jeg. Det er jo mit barn. Ja, det er klart. Jamen, lad dog. Jamen, du træffede din mand, og så ved jeg da, det der også kom et par børn ud af. Hvor gamle er de? 17 og 19. 2 piger, der går på gymnasiet. Ja. Ja. Så har du snart ikke børn mere. Nej. Nej. Nej, det har man nok altid, men det er nok ikke så lang tid længere, jeg har dem boende hjemme. Nej. Men så kommer der et andet forhold jo. Ja. Hvor, er de teatertosset, eller hvordan? Ej, den ældste, hun gider slet ikke at gå i teateret mere. Hun har fået så meget teater, så det gider hun slet ikke mere. Og den yngste, hun vil gerne se alt, hvad vi har hernede, og hun tager også gerne med, hvis vi skal et andet sted end at se teater. Hun kan rigtig godt lide det, og sådan reflektere over de forskellige genrer, der er, og hvad der foregår, både historie og lys og sådan. Ja, det hun faktisk kan godt lide. Ja. Det er sjovt nok, at man kan gøre dem med det. Ja. For det har jeg også oplevet med mine børn. Ja. Nu spiller jeg kun amatørteater, men altså... Ej, det gider de altså godt. Eller, nu gør de, hvor de er blevet... Eller, hvad skal man sige? De er midtvejs, ikke? Ja. Men da de blev sådan en teenager, det der, nej, det gad de i hvert fald ikke. Nej. Nu har de set teater nok. Ja, ja. Nu forsøger jeg at ødelægge børnebørnene. Sådan er det jo, ikke? Ja, sådan er det jo. Ja. Jamen, hvad så... da du så kom herned, hvad skulle du så lave? Ja, hvad skulle jeg så lave? Bortset fra at passe børn, altså. Ja, men hvad skulle jeg så lave? Men jeg spillede faktisk teater stadigvæk, da jeg flyttede hertil. Okay. Inde i København, i Grob. Ja. Og så, så kunne jeg godt mærke, da jeg fik børn, at det var nok ikke det, jeg skulle. Og så tog jeg en uddannelse som grafisk designer på en uddannelse, som lå her i Nykøbing. Den er desværre ikke længere. Nej. Seminaret for formgivning. Ja. Og... da jeg var færdig med det, så ville jeg gerne ud og arbejde på et reklamebureau, men der var nedgang i branchen, og de lukkede alle steder og fyrede folk. Og så kan jeg starte mit eget, og så kan jeg i hvert fald sige, at jeg har holdt mig i gang indtil jeg får mig et arbejde. Men det gik bare rigtig godt, og jeg var selvstændig i 7-8 år, inden jeg så startede her. Og... Jo, men du var sammen med en fotograf? Og... Ja, vi havde sådan et kontorfællesskab. Nå ja. Men det var ikke samarbejde som sådan? Nej, det var, vi var nogle enmandsvirksomheder, som bare gerne ville have et sted at kunne gå på arbejde og have nogle kollegaer, ikke? Nogle, man kunne holde julefrokost med. Ja, ja. Men I lavede da en bog? Om... Ja, så var vi blandt andet Ingrid, fotografen, som jeg delte kontor med,
Og så to andre kvinder, vi lavede vores eget forlag og lavede, har produceret tre kogebøger, som er lokale. Det er ikke egnsretter, men det er sådan altså nogle rigtig flotte bøger, sådan et coffee table books, der præsenterer Lolland Falster på en rigtig fin måde. Ikke? Og det var egentlig, fordi vi blev så trætte af, at vi synes, der blev talt sådan lidt kedeligt om Lolland Falster, og som om det var sådan et gråt, brunt land. Og så ville vi gerne ligesom fortælle vores omverden, hvor smukt og dejligt og frodigt her er, i forhold til, når man sådan møder folk rundt omkring, og man ser, at man bor på Lolland Falster. Så se lige her, ja. Og så sidder de og bladrer den bog og siger, wow. Altså det var egentlig det opstod ud af. Ja. Men I var faktisk nogle af de første, kan man sige, der præsenterede lokal ja. Grøntsager, lokal ja. Frugt. Og så der har I jo været nogle foregangskvinder ja. For ja, det. Det var vi faktisk. Ja. Det var, jeg tror, vi udgav den første bog i 8 eller 9. Ja. Og det lavede du så ved siden af... Det lavede jeg, det var jeg startede på, inden jeg startede på Masken. Der startede jeg i 9. september 2009. Og så lavede vi en bog mere. Den var vi i gang med, da jeg startede her. Og så for nogle år tilbage lavede vi den sidste bog. Ja. Og der er gang i den. Ja. Ja, nu, og det førte så til Masken, som du sagde, i ja. 2009. Ja. Ja. Hvad fik dig til at søge det? Jamen, jeg kunne bare mærke, at jeg havde lyst til at komme tilbage til det der cirkussavsmul, hvis man kan sige det sådan. Der er et eller andet specielt ved teaterverdenen. Der er en eller anden måde, man er sammen på, som jeg altid har været tiltrukket af. Altså den her... Nu leger vi, at vi gør det her sammen. Eller leger, det er jo et arbejde, ikke? Jo. Men man er så afhængig af hinanden. Og tingene, de skal sådan passe ind. Hvornår skal kostymerne være færdige? Hvornår skal lyset være færdigt? Altså sådan, man er afhængig af et samspil. Og det samspil kan jeg nok godt lide. Og ja. Det er sådan en proces. Og der er jo ikke en arbejdsdag, der er den samme. Der er hele tiden, skal hele tiden noget nyt, ikke? Jo. Ja. Men nu er du administrator. Det var ikke en drøm om at blive skuespiller igen, der fik dig herned. Nej. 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 Det var jeg ligesom, vidste jeg, det... Det var passé. Det var passé. Ja. Jeg synes, det var det her med, hvad for nogle teaterstykker skal vi præsentere for befolkningen her på Lolland Falster? Hvad for nogle historier synes vi er vigtige? Og hvorfor synes jeg, det er vigtigt med et teater? Hvad er det, jeg gerne vil med det? Hvad kan jeg tilføre et teater og området her? Ikke? Og så sidde på den side af skrivebordet på et teater og finde ud af, hvem skal vi ansætte? Hvem skal skrive? Hvem skal spille? Og i forhold til det udtryk, man gerne vil have. Men indebærer det ikke også noget rent administrativt som regnskab og korrespondance og sådan noget? Der er rigtig meget økonomi, budgetter, der skal følges. Og der er rigtig meget PR og ansøgninger, der skal skrives, men vi kan ikke leve af kun det støtte, vi får. Vi er nødt til at hive andre penge hjem, for især for de projekter, som kan og vil noget mere end det, vi er sat i verden for at skulle gøre. Ja, ja. Og nu du siger, at sat i verden for at skulle gøre, jeg tror, det er nu, du skal prøve at fortælle vores seere, hvad Masken er. For der er rigtig mange, der siger Masken og Sprøjtehusteateret, og så tror de, det er det samme. Ja. Og så kan jeg da med det samme sige, Sprøjtehusteateret, det er en ren amatørscene, hvor folk er medlem og kommer og laver teater, og det gør de i mange tilfælde rigtig, rigtig godt. Men Masken er et professionelt teater, et egnsteater. Kan du sådan fortælle lidt, hvordan det hænger sammen? Ja. Altså, vi hedder Teatret Masken, men vi er et egnsteater. Og et egnsteater, der er 36 egnsteatre i Danmark, mener jeg, der er. Og det er sådan, at man inden fra regeringens side har sagt til kommunerne ude i Danmark, hvis I vil have et egnsteater, så må I gerne det, men så skal I give dem minimum så og så mange penge om året. De skal have et fast sted at bo og nogle andre ting også. Mm-hmm. Når man så er et egnsteater, som Teater Masken er, så skal vi producere to forestillinger om året, og det skal være professionel scenekunst. Vi er sat i verden for at præsentere professionel scenekunst og høj kunstnerisk kvalitet i den egn, hvor vi hører til.
Det er sådan betingelserne og reglerne for det, ikke? Ja, det er grundlaget. Ja. Og det nu siger du selv, I får støtte fra kommunen, men I får også fra staten, ikke? Vi får også lidt fra staten, ja. Og så må I ellers selv ud og hente resten. Ja. Men det, I får, kan det så dække, hvad skal man sige, de to produktioner, I skal lave? Ja, det kan det godt. Ja. Det kan det godt, altså hvis man vil have nøjes med én skuespiller. Nå, ja. Ja. Ej, det er også fordi, vi vil også gerne... det er fordi, de to forestillinger, vi producerer om året, er for børn. For skolerne. Ja. Og vi vil også gerne, nu når vi alligevel er her, præsentere teater for det voksne, modne publikum. Voksne mennesker. Og så gør vi det, at vi køber teaterstykker, som andre teater har produceret, som kommer og spiller her en aften, og så kører det videre til det næste teater og spiller i morgen, ikke? Jo, det er lidt af det samme, som Teaterforeningen Guldborgsund gør. Ja. Men I har ligesom et stramt repertoire, kan man sige, ikke? Ja, det er, altså, hvis vi havde råd til at købe noget, der var større end det, vi køber, så havde vi nok gjort det. Men det har vi ikke råd til. Så vi er sådan, og vi har heller ikke størrelsen, vi har jo kun en lille scene og maks plads til 150 publikummer, ja. Hvor man kan sige, at Teaterforeningen har det store teater, hvor der kan sidde 600-700 mennesker. Som små 700, ja. Ja. Så derfor er det også begrænset, hvor meget vi kan tage ind. Men vi har gerne det, som vi kalder for smalle teaterforestillinger. Og smalle teaterforestillinger, det er forestillinger, hvor man nødvendigvis ikke kender skuespillerne. De er måske ikke så kendte. Eller man kender ikke det teaterstykke, som altså historien, hvad handler det om, eller måske det teater, der kommer og spiller. Så det er sådan de smalle forestillinger. Men vi vælger gerne nogle forestillinger, som har noget på hjertet. Der er jo selvfølgelig mange, man kan vælge mellem. Men jeg vil rigtig gerne præsentere noget teater, som giver os noget at tænke over. Altså, at vi kan få lov til at reflektere lidt over vores eget liv, og sådan komme i tanke om ting, som vi oplever i vores dagligdag, i vores liv. Store og små ting, så når man går ud fra vores teatersal, så vil jeg egentlig gerne have, at man tænker sig, at det har sat nogle tanker i gang. Ja. Man må gerne grine og have det sjovt, det er slet ikke det. Altså jeg plejer gerne at sige, at man skal også have noget at tale om derhjemme ved aftenkaffen. Ikke? Ja. Og der er det her et rigtig godt sted, synes jeg, for det. Og at vi vil ikke bare være flødeskummen på lagkagen. Vi vil være en ingrediens i lagkagebunden. Altså sådan en vigtig del af livet, synes jeg, at vi er og skal være. Ja. Ja. I er fire ansatte i Masken, ikke? Og vi er tre fuldtidsansatte og tre ledere, faktisk. Ja, for det er jer tre, der bestemmer repertoireet, ikke? Ja, det er Inger og Niels og jeg. Ja. Og vi er fælles om det kunstneriske, og vi er fælles om det økonomiske. Ja. Og så har vi hver vores ansvarsområder i teatret, men vi skal være enige om, hvad vi vil rent kunstnerisk, og hvad vi køber, hvad vi producerer, og vi skal være enige om, hvordan pengene de bliver brugt. Det er jo en god ting. Ja. Og så har I en hjælp. Så har vi Maria, som er der 30 timer om ugen. Og så har vi en, der laver regnskab, og vi har en, der gør rent, og så har vi en dramatur ansat. Sådan fast. Ja. Nu snakkede vi lige før om, at I kun havde råd til én skuespiller. Men der skal jo også en instruktør, og der skal nogle gange lyd, og nej, det laver Niels måske, men der skal nogle gange nogen udefra. Niels, han bygger vores scenografi. Ja. Inger, hun syr kostymer, og så også for nogle rekvisitter. Ja. Så har vi en, der laver lyddesign. Ja. Så har vi en, der laver lysdesign. Mm. Så har vi en, den der skriver teaterstykket selvfølgelig. Ja. Forfatteren. Forfatteren, dramatikeren. Så har vi instruktøren og scenografen. Ja. Og så lige har vi lige lavet en børneforestilling nu, hvor de skal slås med svær. Eller de slås med svær. Og der har vi haft en stagefighter nede og undervist dem i, hvordan man slås med svær. Det er den her lille store forestilling, som jeg havde fornøjelsen af at se i morges. Og den er lavet for skolebørn. Det er jo et drabeligt stykke dramatik, ja. Som handler jo om de store vikinger.
Og meget, meget spændende, meget farverigt og meget smukt. Der var rigtig flot belysning på, og de spillede rigtig godt. Men lidt voldsomt, synes jeg måske nok. Jeg skal love for, at de slås med svær. Ja. Hvad siger børnene til det? Jamen altså, de fleste børn synes heldigvis, det er rigtig fedt. Ja. Ikke også? Men der er altså også nogen, der bliver lidt, der synes, det er lidt for hyggeligt. Ja. Er det så pigerne, eller? Nej, jamen det... Det er både piger og drenge, men det er faktisk mest drengene. Ja, det havde man ikke ventet. Nej, men jeg tror, altså i hvert fald i de helt små klasser, ikke? Ja. 0. klasserne. Ja. Jeg tror, pigerne de er lidt mere modne end drenge, også i 0. klasse. Ja. Jamen, det er nok rigtigt. Ja. Men jeg var virkelig imponeret over, at 100 børn kan sidde stille og tie stille i 55 minutter, for der var ro på, men jeg skal også love for, at der skete noget. Men der sker også noget, ikke også? Men altså, vi vil jo gerne, vi vil gerne give de her børn tro, håb og kærlighed. Ja. Altså, i vores børneforestillinger, der gør det ikke noget, at det er lidt uhyggeligt eller lidt farligt, fordi det skal nok blive godt igen. Fordi sådan er livet også. Ja. Vi kan ikke gå igennem livet kun, hey, hvor er det dejligt det hele. Der er jo altid bump på vejen. Ja. Og det kan vi lige så godt lære børnene fra starten af. Ja. Der er bump på vejen, men det skal nok gå. Du skal nok komme stærk igennem, måske med en skræmme hister her, men du står der, og der er stadigvæk tro, håb og kærlighed. Ja. Så det, og når vi har lærere, der kommer der om morgenen, og vi siger, hvis I har nogle børn i klassen, som I ved kan blive bange, så sæt jer lige ved siden af dem. Ja. Jamen det ved vi godt, vi er jo vant til at komme her. Ja. Så de voksne lærerne ved godt, at det er sådan, det er. Hos os, ikke? Og skolerne benytter sig. Det er jo kommunerne, der køber forestillingerne til skolebørnene, ikke? Det er det nemlig. Ja. Guldborgsund Kommune og Lolland Kommune har købt billetter til deres skolebørn. Ja. Og det er jo også fordi, at den her forestilling er lavet sammen med Nørregade Teateret i Maribo. Okay. Ja. Som en koproduktion med dem. Ja. Og vi har også lavet et samarbejde med Museum Lolland Falster på den her forestilling. Fordi da Jesper skulle skrive den her, så skulle han ligesom vide noget om vikingetiden, og siger man sådan, og gør man sådan, og hvordan var troen, og der ligger et kæmpe arbejde bag det manuskript, som man slet ikke tænker over. Og der har han fået en rigtig god sparring fra Museum Lolland Falster på med deres vikingekspert dernede fra. Ja. Ja. Det betyder meget med sådan et samarbejde der. Rigtig men det meste af det, I laver, det laver I selv, ikke? Altså, nu siger du en ko. Altså, de sidste par år, der har vi faktisk lavet vores børneforskning sammen med Nørregade Teater i Maribo. Og så har Lolland Kommune og Guldborgsund Kommune støttet op ved at købe billetter til skolerne. Altså, så skal skolerne så selv vælge og prioritere, at de vil komme hertil og bestille billetter. Og så sender vi en regning til kommunerne, alt efter hvor mange der har været, ikke? Ja. Det fører vi regnskab med. Og så er det sådan, at der er noget, der hedder kulturtjenesten, som er en tjeneste, hvor der sidder en person, der er ansat, som både bliver lønnet fra Guldborgsund og Lolland Kommune. Og hun skal ligesom sørge for at præsentere alle kulturtilbud til skolerne i et hæfte og hjemmeside. Men de har også en bus i kulturtjenesten, som skolerne de kan søge, så de gratis kan blive kørt fra og til og fra, hvis de skal til Fuglsang Kunstmuseum, eller de skal på Teateret Masken. Ja. Og det betyder rigtig, rigtig meget for skolerne, fordi selvom vi bor i en lille kommune, så er der jo, en stor, den er jo fysisk stor, ikke? Ja. Geografisk stor, så der kan være langt fra Nørre Vedby og fra Sydfalster til Nykøbing. Ja, man kan ikke bede børnene gå herind i hvert fald. Nej, det kan man, fordi skoler ligger lige i nærheden, ikke? Så det betyder rigtig, rigtig meget. Hvad så nu Nørregade Teater, de har i øjeblikket et juleeventyr, som er en anden forestilling. Ja. Er I så med på den også? Eller? Nej, det kører de selv. Det er fordi, det her det er en skoleforestilling. Oh, ja. Hvor den, han har derovre, den spiller jo ikke i skoletiden. Det er en familieforestilling, ikke? Som spiller om aftenen og weekenderne. Ja. Så det er simpelthen for, at børn og unge på Lolland Falster, de skal kunne få sig i hvert fald minimum én scenekunstnerisk oplevelse hvert år i deres opvækst. Og der er selvfølgelig forældre, som tager deres børn med til teatret. Der er også mange forældre, der kører til København og ser store musicals med deres børn.
Men de skal også have mulighed for at vide, hvad er det, der findes lokalt. Og så kan jeg se på de tilbagemeldinger, vi får fra skolelærerne. Der har vi sådan en evaluering, og ja. Vi spørger dem, hvad det betyder for dem, at de kommer i teateret, hvor de så også siger, jamen der er rigtig mange børn, som ikke ville komme i teateret, hvis det ikke var fordi, de kom afsted med skolen. Mm. Og det er jo rigtig dejligt, at de ja. Så kommer afsted, så det er egentlig skolerne og lærerne, der er kulturbæreren ja. Her, ja. Kan man sige, ikke? Jo. Og men kommunerne støtter jo så godt op ja. Om det. Ja, det er simpelthen så dejligt, for ja. jeg er jo den overbevisning, at hvis man får sådan nogle kunstneriske oplevelser i sin opvækst, så tror jeg på, at man vokser op og bliver et dannet og et helt menneske. Jeg tror, man kommer til at forstå sig selv og sin omverden på en anden måde. Tit og ofte bliver man også præsenteret for nogle problematikker, som der er mange børn, der sidder med, hvor de kun kender til at løse det på en måde, som måske ikke virker i deres liv, men så ser de jo pludselig her, at det kan også løses på andre måder. Ja. Og der er andre, der har det ligesom dem. Og det tror jeg, det kan give noget til, at man kan blive hele som personer. Og jeg tror også ved, at man får nogle kunstneriske oplevelser, at man kan blive sådan lidt mere et mere innovativt tænkende menneske, som kan være med til, når de bliver voksne, og tænke nogle tanker om, hvordan vi kan blive ved med at få Lolland Falster til at fungere godt, og få nogle gode idéer til det, og få sig et godt job, og kan lægge nogle skattepenge her i kommunen. Så ja. Jeg tror, det er sådan noget, en cirkel, det er langsigtet, og nu må vi se, om det virker, men jeg tror det altså. Ja. Det er jo også dejligt, at børn i vores iPad-verden og tv-verden kan blive grebet af en teaterforestilling, der var en time, ikke? Og som er fyldt med alt muligt. Altså teater, det har jo, kan jo give et nærvær, som ja. Ikke en telefon, et fjernsyn eller en iPad kan give. Ikke? Det er jo levende mennesker, der står foran ja. Dig. Ikke? Ja. Der er nogle gange nogle børn, der kommer ud og siger, ej, hvor var det en fed film. Ja. ja. ja, ja. Og et barn, der i dag havde en pose med chips med, om han må tage den med og sidde inde ja. I, så raslede jeg med den og siger, prøv at høre, den rasler. Ja. Så jamen, nu skal vi nemlig i teateret, og der står nogle levende skuespillere foran dig, og der sidder nogle venner rundt ja. Omkring dig, og lyden er ikke så høj, som den er en biograf, hvor man kan sidde og knitre med en ja. Slikpose. Ikke? Ja. Så det gør man ikke i teater. Der er man på der, og det er nærvær. Og jeg vil også sige, når man først kommer i dag, når man, de løber der lige, ja. De står, men de går nærmest røre skuespillerne, ja. Ikke? Ja. Så sker der den her koncentration, og sådan, wow, som de glemmer alt andet, ikke? Ja. Ja, det er, altså børn og teater, det er jo meget, meget spændende. Men I har jo også igennem årene lavet nogle byspil. Ja. Hvilket af dem kan du sådan... jeg har faktisk kun været med til to. For jeg har det min 9. sæson her på Masken. Og vi lavede for nogle år tilbage nede på Slotsbryggen Vølven Spådom, som var ja. Sådan en ny cirkusforestilling. Ja. Og for et par år tilbage, der lavede vi op på Møllebanken op i Nørre Vedeby. Ja. Et teaterstykke derop. Ja. Vi flyttede simpelthen teatersalen op i et telt på ja. Den her meget smukke natur, ja. Der ligger derop. Skal vi ikke lige se et klip fra Vølven Spådom først? Jo, gerne. Skal vi? Det gør vi. Ja. God aften og rigtig hjertelig velkommen på Slotsbryggen. Eller skulle jeg hellere sige velkommen i teateret, for i aften har vi jo omdannet Slotsbryggen til en teatersal. Kære publikum, jeg vil ønske jer rigtig god... Intet er et begreb, der først blev introduceret under kristendommen. Intet er et begreb, der først blev introduceret under kristendommen. Det står i modsætning til det græske begreb. Ingenting. Ingenting er intet er i modsætning til ingenting. Ikke negation af noget. Ikke fuld af ingenting eller ikke fremme noget. I den moderne naturvidenskab beskæftiger man sig også med begreberne intet og ingenting. Mens ingenting er vakuumet i universet, hvor der næsten ikke er noget stof, beskriver intet grænsen af universet. Intet er et grænsebegreb og kan ikke fuldt ud forstås. Men er grundlæggende set et intet. I modsætning til ingenting, som er rum uden stof. Intet er i modsætning til ingenting, ikke negation af noget. Intet er i modsætning til ingenting,
ikke migration af noget! Stilhed. Hør. Høj og hellig. Lav og luset. Minder om den gang. Og hvad jeg husker. Det var en meget, meget spændende, meget anderledes forestilling. Hvad synes folk om det? Dem, der så det, var rigtig, rigtig glade for det. Det var mit indtryk. Det var mit indtryk. Det var spektakulært, det var anderledes. Det var lige da Nycirkus gik hen og blev en anerkendt scenekunstform, fordi de der penge, som man modtager fra kommunen og stat i dansteater, de skal også bruges til nogle forskellige scenekunstgenre. Altså, vi må ikke bruge dem til revy. Vi må ikke bruge dem til stand-up. Vi må bruge dem til traditionel teater. Og nu er så Nycirkus også kommet med på den liste, hvad man bruger penge på. Så nu tænkte jeg, nu skulle vi lave noget Nycirkus, fortælle en gammel historie med akrobatik og sang og dans og gymnastik og skate. Ja. Og ja. Jamen, det var meget spektakulært og anderledes. Det var meget flot. Jeg har selvfølgelig også set den. Ja. Jeg følte mig en lille smule provokeret af skuespilleren, der gik rundt og pludselig sagde noget til en. Og ja. Sagde, hov, hvad sker der lige her? Ja, det var dejligt at høre. Ja. Det har jeg ikke prøvet før. Nej. Og det synes jeg var, jeg synes det var måske en lille smule grænseoverskridende. Ja. Men det kan man jo vende sig til. Men det gør ikke noget. Altså, jeg synes netop godt, at man med teater lige må prikke lidt til folk og lige rykke dem lidt, ikke? Og så kan man jo synes om, hvad man vil om det, men det kan vi godt lide på masken. Man må gerne lige blive rusket lidt ind. Ja, men I har også en stil, og det synes jeg er fint. Ja, og vi lånte også nogle private lejligheder nede på Slotsbryggen, hvor vi kunne få lov til at spille ud på deres altaner. Det kan jeg godt huske, ja. Ja, det var også meget skægt. Vi indtog hele byrummet der, og det var jo inden, der, ligesom, der var jo mange af butikkerne i stueplanen, der stod tomme dengang, hvor vi så kunne bruge til at lave teater og omklædningsrum inde i nogle af dem. Ikke? Og efter det, der kom der jo liv dernede. Ikke? Jamen, det gjorde det. Så det er sjovt nok, at, men det har man jo set mange steder i verden, hvis man tager teatret hen nogle steder, hvor der ligesom er lidt dødt, så kommer der faktisk liv i de steder efterfølgende, fordi så får folk øjnene op for det her område. Ja.
sted. Ja. Jo, men det må man jo også sige. Der var jo også en sommer, hvor der var noget, det var også, jeg tror, en festuge, der lavede noget cirkus med to akrobater og et badekar, eller sådan en stor sofa-bassin. Var det ikke, ja? Eller jo, var det, jo, jo, jo. Det var jo også, det var fantastisk, ja, sjovt. Ja. Jeg havde et barnbarn med på 5 år, en klulo, ja, så man kunne, ja, høre det, altså. Det var helt utroligt. Ja, det var nede på den grønne græsplæne. Ja, det var det nemlig, ja, ja. Så det er jo, I spreder jer jo meget. Ja. Nu lavede vi så det, der hedder reservatet for et par år siden. Ja. Og det var sådan, kan man sige, lidt mere nede på jorden på en eller anden måde. Og sådan et mere traditionelt teaterstykke, ja, ikke? Jo. Ja, som handlede om sådan en fremtid, en forfærdelig fremtid for Lolland Falster. Ja. Den foregik sådan ud i fremtiden, hvor der havde været oversvømmelse, storm og naturkatastrofe. Det var et godt udgangspunkt for et drama, ikke? Jo, det må man sige. Ja. Og man skulle reddes ud af alt det her, så kom der en fra det ministerie, der hed Udkantsdanmark, ja, ministeriet, ikke? Udkantsministeren. Nej, det hed, ja, Udkantsministeriet, tror jeg. Ja. Og ville redde os, og han ville så lave det om til et reservat, ikke? Hvor man nærmest skulle bure os inde, ikke? Ja, man skulle bure os inde, og ja, så da folk de fandt ud af det, så fik de smidt ham på porten og sagde, vi kan godt selv. Ja. Vi behøver ikke nogen udefra, der kommer og belærer os om tingene. Det var sådan budskabet i det, ikke? For nu at se forskellen, så vi så lige se et lille bitte klip derfra. Ja. Jeg er en af de rødder, som Marianne og Jørgen Jensen åbnede deres døre for tilbage i sommeren 2020. Og det skal ikke være nogen hemmelighed. Det var den bedste sommer i hele mit liv. Tak Marianne og Jørgen. Det er så dejligt at være tilbage. Særligt nu, hvor jeg har muligheden for at hjælpe jer og hele Falster med. Denne storm fik bølgerne til at byse. Jorden til at ryste. Himlen til at skælde. Den storm var alle stormens ord. Birma! Den storm, som vi har talt om, vi har alle pårørende. Ja, jeg ved det. Jeg var der, jeg så det trist alle lykke. Mine jorder, I har stået under vand lige siden. Nej, vi kan ikke blive ved med at blive over den fede nu. Det er også gået ud af stranden. Ja, der er stået til en turisme tilbage heller. Sonja, vi har ikke brug for turister. Turister, de kommer, de går, og det vi har brug for, det er os selv. Ja, du er fuldstændig ret, Lars. I har brug for jer selv. I er falstringe, og det giver jer styrke og gør jer unikke. Man mister en meget vigtig kulturarv, hvis vi bare nedlægger provinsen. Hvem snakker om at nedlægge provinsen? Det er, hvad der kommer til at ske, hvis vi ikke finder en vej frem. Ja. Så I gode, ærlige, hårdt arbejdende hverdagsfalstringer kan komme til at tjene jeres egne penge igen. Hørt. Fordi I gode, ærlige, hårdt arbejdende. Julie. Ja, Hanna Karina, vi kan jo blive ved i timevis. Det job, du har, det er jo ikke et 8-16 job, vel? Nej, det er det ikke. Men jeg er her hver dag i dagtimerne, og så er jeg her også om aftenen, og vi har aftenarrangementer. Og så ser jeg det teater, vi køber ind, og tit og ofte har jeg set det, inden vi har købt det ind. Og vi har også musik for det modne publikum. Ja, det har jeg, ja. Ja. Men tager I på teaterseminarer eller børneteaterfestival og ser, hvad der er? Ja, der er sådan en aprilfestival, der og forskellige steder rundt i Danmark hvert år, en ny by, den er vi til, og så er der en teaterfestival i Horsens, som vi til. De der teaterseminarer, ja, dem er vi ikke rigtig til. Nej, for det er mest det er mere klassisk voksne teater. Ja, så er det også lige den weekend, hvor vi har premiere på vores børneforestilling. Oh, ja. Men så kommer jeg rundt, og jeg tager rundt, rejser rundt og ser teater rundt omkring og følger med, hvad der sker i branchen, både sådan. Man skal også finde ud af, hvem er der gode skuespillere, dramatikere, scenografer, instruktører, ikke sådan. Hold øje med, hvad der sker. Klart. Men de forestillinger, der er på selve teaterseminariet, det er jo også dem, der koster penge. Ja. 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 Så det er sådan på en eller anden måde lidt udelukket. Ja. Så laver vi et samarbejde med Teaterforeningen Guldborgsund. Ja. Hvor vi har gerne 2-3 forestillinger om året, som spiller på masken. Det er sådan igen de der små forestillinger, som er for lille til at være på det store teater, men interessant for deres forening. Ja. Og så kan vi lave den her som et samarbejde, ikke? Det er jo rigtig godt. Ja, det er så dejligt med det samarbejde der. Mere af den slags. Ja. Det er så noget, der er rigtig godt. Men nu skal vi jo til her til sommer, til foråret, at lave et nyt spil.
Egnspil? Ja, egnspil, eller det kalder vi det ikke mere, bispil, fordi eller de der store spil, som Vølven spot om og reservatet, dem stopper vi med nu. De er simpelthen for dyre at lave, og jeg tror også lidt tiden er løbet fra det. Det er svært at få skrabet, altså få folk til at komme med til det, ikke? Ja. Det er ligesom den tid, den er over nu. Ja. Men så har vi fundet en ny form, hvor vi laver det samarbejde med Museum Lolland Falster. For et par år tilbage, der lavede vi En nat i 1945, som var en byvandringshistorie. Ja. Det var lige efter eller krigen der, ja. Det var 75 og 70 året for besættelsen og befrielsen. Ja. Ja. Og så fik man man skal forestille sig, at man er på en guided tur med en museumsmenneske, der fortæller om, så er der boet nogen der, så foregik det sådan her, så var der en skomager der. Og så mens den her person går og fortæller, så pludselig så levende gøres det, der bliver fortalt om. Ja. Så står der pludselig en skomager med sin skarns unge. Ja. Og nu skal vi så til foråret lave det ude på Østerbro, som bliver efterkrigstidens Østerbro. Hvordan så der egentlig ud i efterkrigstiden? Der lå jo en slagter, en købmand og et bageri og isfabrik på hver det et gadehjørne. Og vi rekonstruerer det på en eller anden måde. Ja, det vil vi Hold gerne. Hold da op. Ja. Det er der noget af. Den historie vil jeg vel gerne fortælle også. Og tage folk med rundt og steder, man normalt ikke kommer. Altså ind i en gård, hvor man normalt ikke kan komme eller kommer. Og så fortæl den historie derude i form af en kærlighedshistorie med en kvinde, der bliver forelsket og bliver enlig mor. Men det er hendes historie, man følger. Men vi får alle de der sideting, der har foregået. Det lyder rigtig spændende. Ja, det gør, og det bliver altså der er cirka, vi har gerne 30 mennesker med, og det er altså alle herfra fra vores lokalområde, der har lyst til at være med. Ja. De kan komme og være med, både til at være på scenen og til at være med det tekniske. Og det kræver ikke nogen forudsætninger, man skal ikke til audition, vi finder en rolle til alle dem, der vil være med. Der skal ikke være nogen professionelle med? Det professionelle, det står ind i og få det skrevet og instruere og teknikken og PR og så videre. Ja. Så hele det professionelle teaterapparat er i ryggen, men det er kun frivillige, der er på scenen. Det er frivillige. Ja. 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 Jamen, det er en rigtig god form. Ja. Ja. Det, før du kom til, har jeg da også prøvet at være med i nogle af de der byspil, der var. Ikke? Og det kan jeg godt huske, jeg har set dig. Ja, meget populært. Ja. Jamen, held og lykke med det. Jo, tak. Men det kommer der vel nok noget mere om i pressen. Jeg har læst lidt, men der kommer vel lidt mere om det. Ja, altså vi starter med, hvis nu der er nogen derude, der har lyst til at være med, så har vi et informationsmøde den 21. februar om aften kl. 19, mener jeg, der er inde på Teatret Masken, hvor man kan komme, og måske har man lyst til at være med, måske har man ikke, men man kan i hvert fald lov til at høre om det, uden at man binder sig. Ja, ja. Og så kunne det være, at man fandt en niche, man kunne tænke sig at være med, hvor man kunne hjælpe til. Man behøver ikke nødvendigvis gå foran kameraet. Altså, og man behøver ikke at skulle, altså nogle gange er det også bare at være en statist. Ja. Man behøver ikke at skulle sige nogle replikker, men der er nogen, der skal sige replikker. Men så kan man jo sådan dele sig ind på. Det kunne også være, at der var en, der kunne spille fløjte eller guitar, som vi kunne finde noget til. Ikke? Ja. En gårdmusikant måske, ikke? Jo, og hvornår skal det så løbe af staten? Det skal det. Vi starter prøverne efter påske. Så er der premiere den 22. maj, og så spiller det hver tirsdag og torsdag fra 22. maj til 22. juni, altså en måned. Ikke? Det er en kort produktionstid. Så spiller vi to gange hver aften. Ja. Ja. Nå, to gange hver aften. Ja. Det er sådan en god time eller sådan noget. Ja, det er sådan en god. Ja. Det er nok en times til en anden times vandring. Ja. Jamen, det bliver spændende. Ja. Held og lykke med det. Tak. Hanna, nu nærmer julen sig, som du jo ved, og vi vil jo da godt lige høre, hvordan fejrede du jul som barn? Ja, det gjorde jeg hjemme hos min mor og far. Jamen, sådan mere, hvad gjorde I? Ja, hvad gjorde vi? Ja. Ja, men hvad gjorde vi? Min mor, hun lavede mad og dækkede bord, og vi fik pyntet juletræet og lagt gaver under juletræet og gik i kirke. Og så tog vi hjem og fik noget god mad og pakkede gaver op, dansede rundt om juletræet først. Ja. Sådan helt traditionel? Helt traditionel jul. Har du nogen søskende? Jeg har en søster. Ja. Og så var der nogle bedsteforældre med? Ja, så var der bedsteforældre med. Ja. Så det var, det var sådan en lille jul. Ja. Lille jul. Men lille juleaften den 23. december, der holder vi en kæmpe, kæmpe stor jul. Fordi min mor har rigtig mange søskende. Og jeg har rigtig mange fætre og kusiner.
Og der er vi så sammen den 23. Og altså, vi er jo flere kæder rundt om juletræet, der bliver sunget julesange. Det er bare med gløk og æbleskiver og konfekt, ikke? Hvor vi kommer efter aftensmaden og synger nogle julesalmer og danser om juletræet, og så rafler vi med nogle gaver, ikke? Og hygger os. Og så der er vi altså rigtig mange. Det sker. Det lyder sjovt. Ja, det er sjovt. Det er en god tradition. Det tager lang tid at rafle med så mange, gør det, ikke? Jo, men så sidder vi jo delt op i nogle borde, ikke? Ja. Grupper. Hvor holder I det? For I kan ikke være hjemme i din stue. Nej, det gør vi hjemme hos min morbror, der bor på den fædrende gård. Nå, ja. Hvor det altid har været. Ja. Ja, det lyder sjovt. Ja. Og nu, hvad så nu hjemme hos jer selv? Ja, hjemme hos, i år der skal vi holde det hos os selv. Hvis det er sådan lidt forskelligt, hvor vi holder julen, men i år er det hjemme hos mig, hos os. Og så er det også helt traditionelt? Det er også helt traditionelt. Jeg tror, det er min mand, der laver, står for maden, og min mor. Og så kan jeg dække op til et stort julebord. Ja, det er også helt traditionelt. Ja, hvor mange er I så? Jamen, jeg tror, min søster og hendes mand og tre børn kommer, og min mor og far, og så min mand og børn og jeg. Ja. Men det er jo sådan en pæn lille flok. Ja. Så er det også til at overse, ikke? Ja, men så er vi jo så dernede hos min morbror lille juleaften, så er vi nok også nogle julefrokoster bagefter, ikke? Så, nå ja. Ja. Den er travl, den julen. Ja. Men det er men også hyggeligt. Det er dejligt at være sammen med familie i julen. Jamen det er det, og i vores travle tid er det jo, bliver det jo lidt mindre og mindre efterhånden, fordi alle er presset, ikke? Hvis man har arbejde og har børn og så videre, så det er en rigtig god skik. Ja, det er dejligt. Jeg glæder mig. Jeg vil ønske dig og din familie en rigtig god jul, og tak fordi du ville komme her og fortælle om masken. Og rigtig god jul til dig også, og tak fordi du ville se mig her. Det vil jeg, og held og lykke med den nye store forestilling, der kommer der, og resten af Ravn. Tak. Og dermed slutter vi vores udsendelse for i dag. Husk, at den bliver genudsendt flere gange i løbet af ugen, og du kan også finde den på vores YouTube-kanal. Vi er tilbage igen på onsdag kl. 22. Tak for i dag og på gensyn.